Er du færdig? Ja, jeg spiller med. I må ikke. Nej, 100. Nej, han Begge to skal ind i munden. Nej, sut. Jo, bare sut. Ja, det er... Jamen bare roligt, lige nu skal du spise 3. Det her med ikke, det bliver dejligt. Vi har 4 her. Det der, tror jeg. Må du skyde nu? Nej, sut stadig. Du har ryggen. Du er ude. Du har ryggen. Er du ude? Nej. Må jeg gerne? Det må han gerne. Hvor tyk? Jeg har lov til at Må jeg se? Nej, du har ikke lov til at krydse. Hey, er du færdig? Ja. Okay. Er du den eneste tilbage? Er du stadig inde? Ja, jeg er stadig inde. Nå, okay. Og hvem mere? Okay, jeg må ikke stoppe mig så hurtigt. Du stopper også. Nej, jeg må gerne ryge På. Den her gang. Hvad skal I? Hallo? Nej. Kom nu her. Vi fortsætter nu her. Er I med så nu her? Ja, papir. Kan du snakke? Nej, stop. Er der med? I skal være nu. Ellers er I ude. Kom. Stop han. Ja, alle tre. Vi kommer alle tre i munden nu. 1, 2. Ja, alle tre. Må jeg lige se, hvor mange du har proppet i munden? Det er kun 2. Okay, den er der, ja. Hold ud. Du må gerne ligesom boksekamp. Det er lige præcis. Man tør jo snart af lige om lidt. Det løber jeg ud af hans Fæs. Sådan der. Jeg synes kun Danmark fortjener at vinde. Nej, indtil videre er det Danmark, der har stået pænest. Du har fået krammet og... Sandt, du giver mig ikke færdig endnu. Player of the day. Det er godt. Yusuf han er også iskold. Mads. What are those? Nej, fordi vi skal have en ny hurtigt. Nu kører vi i finalrunden. Jonas, gå væk. Ja, men der hjælper det med det her. Der hjælper det med det. Det er ikke engang sjovt meget, ikke hvad? De knækker lige om lidt. Nej, du skal stå her. Du skal stå her, mand. Nu ryger det ud her. Penge. Det kommer fra næsten fra munden. Hvad er der, eller? På røvhullet. Fyr lige ned for... Men han er lidt mindre end du er, jo ikke? Han er ældre end mig. Ja, det kan godt være, men han er rolig. Han er ældre end mig. Han er ældre. Ej, ved I hvad? Okay, så 2. Hvis du gør det, så disker du. Bare for at tage det hele i munden. Mark, jeg gør det. Skide ven. Det måler ikke. Gerne nu. Ja, nu. Ind med alle tre, nu. Skal der diske på grund af Alle tre inde, ja, godt. Og sut. Hvad er det? Ja, det 2. Nej, jeg skal mere. Started from the bottom, now we're here. Det er vildt. Hvad dør jeg? Det er sjovt. Det var, de skal have mere sodavand lige om lidt. Ja. Du skal have med. Det er ikke snak. Først, vi står der stille. Okay, altså måske uden lyd, ikke? Men rundt tredje. Du cykler. Du venter lige. Hvad er det? Kom, i munden. Må jeg se begge to? Må jeg se begge to? Hvor begge to? Ind. Må jeg se? Det er godt at lure på bunden, hvad laver. I snakker som mamma, det kender det alt. Mørk. Jeg dør ikke. Hvis jeg dør, så er jeg stil. Men I må ikke sluge dem. Samme. I skal bare synge direkte. Mamma har lagt det. Smager sneen godt? Spiser sne?